eller vinder andre steder, har is nok i maven til at vinde på Ring Djursland. Ring Djursland er en 1750 meter lang permanent asfaltbane med 3 højre sving og 1 venstre sving. Minimumsbanebredden er 1 meter. Starten er Ring Djursland på vores hjemmeside. Adressen er www.ringdjursland eller find os på Facebook. Så har vi det Hvad siger du, hvad er det, vi har lavet med dæktrykket, for at det er en sikker vinder, den her? Vi har fyldt vand i. Ja, er der vand i? Ja. Alt ligner i hver hjul. Det bliver mellem os. Ja, du siger det ikke til nogen. Der bliver ikke sagt, at der er slet en DTC-kører ind samtidig. Dæk mirakel, mand.